på sådan en lille sådan en Spring på. og så kører jeg faktisk sådan lidt bag til sådan og så det er lige til sådan der, men det lyder bare lige så er jeg også noget andet. Nu går jeg og tager op, fordi det er lige om det, og taler der af, ligegyldigt om det kommer ikke hjælpe, man har, hvor hver faglig masse og så gik jeg, og så skulle jeg ned til materiale, og så var jeg bare sådan, nu skal jeg sprøjte det, og så sagde jeg, når vi har fundet det her på nettet, så er de kommet ud inden for relevantet, så er det rent sådan her, og så havde de prøvet at få fat i ham til ting, og så var han taget hjem. Og så kunne jeg jo ikke gøre noget, og der står så, at man får -2 på uge, og det er kun hvis dommeren ligesom beder en, når man tager sådan net. Og så kan man blive så bliver jeg sådan lidt sådan et sted. Men hvis hun ikke har opdaget, så kunne jeg helst have bedt om at få dem taget af. Nej, og jeg havde da også lidt sådan, at hvis hun havde bedt mig om det, så havde jeg selvfølgelig gjort det. Så jeg synes ikke det der med, at det er fint, når det er det, hvis man modsætter sig noget. Jeg har ikke modsat mig noget. Nej, dommerne giver vi desværre ikke også på de der nye -2-regler, fordi Tanja blev også diskvalificeret for at blive sent i sidste uge, og det skulle hun heller ikke. Også i en indledende runde til næste år. Nej. Og så havde jeg lige gjort det mange gange, fordi så var der bare, fordi det trak ud, så var det 10 minutter til at det er lige så meget dommerens problem, at hun ikke har været optaget på det. Så det er jo også noget, jeg ikke styr på, jeg kan være. Nej, men du kan lige så godt glemme dem, du kan ikke se det derfra, hvor du sidder. Det kan hun tage sig. Ja, så længere var den ikke, men jeg blev bare sådan en lille smule havgård på den måde. Jeg blev sådan lidt, men netop fordi jeg tænkte, jeg siger, at kan I ikke lige, ikke fordi jeg skal lave noget af det, men kan han ikke lige prøve at slå det op, eller så der var masser af tid til at finde ud af det. Og så kommer han ned og skiller mig ud, når han ikke mener, at han styr på det. Pigerne ned i sekretariatet, så skal finde ud af det. Google det, og så lave et print, og så der er det sådan her. Så du blev diskvalificeret? Jeg blev diskvalificeret. Men det var skide irriterende, at man ikke starter med det. Det var bare så. Ja, det er skide irriterende, så nemt er det altså heller ikke. Nej, det er ikke hver dag, men det tror jeg ikke. Altså, man hellere har haft -2. Jo. Ja. Jeg var så helt enig, at jeg havde lavet det faktisk vandt så. Men der var stadigvæk været 5 eller 6% ned til det. Så det var ikke et af 2 år. Men det var også, og det var også, at jeg er ligeglad med præmien, og de sad med penge og alt sådan noget. Men det står på det, for jeg lige sætter det sat, og folk spørger, fordi folk i engelsk, der har gået altid til at få det. Og hvis der er jo sådan noget, og det ligger jo allerede på nettet. Der er 2, der allerede har spurgt, hvorfor? Ja, nu kan det være, jeg var en idiot, og inden fik jeg så er der jo ikke noget. Men man ved godt, at man bliver diskvalificeret. Altså, når man har vundet 3 klasser, og så bliver diskvalificeret, så ved vi jo godt, at det ikke er fordi, man har ikke. Jo, men jeg synes, man er jo også i en gråzone, fordi det er jo ikke skrevet nogen steder, hvad der sker, når dommerne ikke opdager det, fordi du har jo ikke modsat sig det. Det giver dig jo heller ikke egentlig ret til at blive diskvalificeret, tænker jeg. Det er ikke blevet påpeget. Den er egentlig meget god. Ja. Så er det dommergruppen, eller hvad? Jamen, jeg tror, han har snakket med Susanne Bohr, og hun vil diskutere det. Det er jo fint nok, at vi lige får den op. Også dommerne imellem, hvad gør vi egentlig? Hvis det smutter for os, og vi ikke ser det. Det smutter for rytterne, og det smutter for dommeren. Man er meget hellere som rytter at have -2 også på bagkant, for at sige, at du skal have et eller andet for det her. Og så skulle det hverken være, og det var der jo for eksempel dommer der. Så var det hverken være, eller bedre i næste klasse. Så skulle det med 0. Og så var den der siger så mange, de der kører, så det gik rimelig stærkt nok. Så jeg glemte det der galop. Og det glemmer hun så. Så jeg når jo helt programmet færdigt, klart, og så skal der midt i min bog, og siger, vi har lige en øvelse, du mangler. Gider du sætte galop med den der? Det er dommerens mareridt. Det er virkelig, det rejser sult, når det smutter. Og man skal have dem til at samle tøjlerne op og lave det. Men du er nødt til at gøre det. Så jeg tror, vi var sådan begge to godt klar over, at vi havde sådan en stævne, og vi havde ikke skide meget styr på ting. Så det var, ja, det virkelig godt. Og Søren kan virkelig undgå en fejl. Det kan være meget.